Så du give hende det. Så hold det sådan der. Crunch. Værsgo. Jamen. Det kan man ikke. De spiser altså hurtigt igennem den her. Ja, vi skulle have haft meget mere med herude. De plejer aldrig at være så glade for gulerod. Nej. De plejer at være bespist. Du trænger til noget. Ja, kommer du hen og tigger hen ved mig? Hvad? Så er der en, der er virkelig interesseret i dig der. Ja. Er det da ikke en lille han? Jo. Åh, tror jeg. Du er lidt... Du er en okay. Er du også? Skal du også have noget herhen? Hvor er du henne, Lukas? Du har den lille nysgerrig her. Hvor lige lidt. Du vil ikke lige hen og give den noget mad? Du er blød. Jo, der skulle lige være Den er blød. fætter der. Hej, Musse. Hej. Hov, her, du har det her. Er det lækkert? Så må jeg også godt nusse dig. Så må jeg godt røre ved dig. Vil du ikke have lidt også? Skat, hvordan er det, vi giver den det spaghetti? Det er lækkert, hva'? Ja, det